Klokken slår, tiden går, evigheden os forestår. Lad os da bruge den kostbare tid, tjene vor Herre med al vor fri. Så skal vi nok komme hjem, så skal vi nok komme hjem. Stjernerne er kommet nærmere. Måske kommer de nærmere hver nat. Måske får vi slet ikke sne i år. Halleluja. Babette. Det var en meget god middag. De synes virkelig alle sammen, at det var en god middag. Jeg var engang køkkenchef på Café Anglais. Vi var alle sammen huske denne aften, når du rejste tilbage til Paris. Jeg rejser ikke til Paris. Rejser du ikke til Paris? Jeg har ikke noget at vende til, Bertil. Alle er de borte. Og jeg har ikke en penge. En penge? Jo, men de 10.000 frank. Giver du det? 10.000 frank? En middag tel tol au Café Anglais koste 10.000 frank. Kære Babette, du skulle da ikke have givet alt, hvad du ejede ud for vores skyld. Det var ikke alene for dig skyld. Så bliver du altså fattig nu hele dit liv. En kunstner er aldrig fattig. Var det sådan en middag, at du lavede til dem på Café Anglais? Jeg kunne gøre dem lykkelige, når jeg gav dem mit ypperste. Papa vidste det. Achille, papa? Ja, han sagde, der Gorgen om verden et langt skrig fra kunstnernes hjerte. Giv mig lejlighed til at yde mit ypperste. Men dette er ikke afslutningen, Babette. Jeg føler med vished, at dette ikke er afslutningen. I paradis vil du være den store kunstner, som det var Guds mening, du skulle være.